Nu kommer Badehotellet sæson 5 på DVD. Fru Molin er meget smuk. Må jeg gøre opmærksom på, at fru Molin også er meget gift? Du ved, jeg tilbyder dig. Det er det, jeg siger. Molin er en hædersmand. Er de klar, herr Weisse? Altså, jeg er spærret inde i en komediekasse, Helene.